Jamen, vi tolker det på den måde, at man, uden at have nærlæst Vancouver-reglerne og kende helt til de specifikke regler, altså, så kører vi efter dem, vil jeg sige, langt hen ad vejen. Altså, vi kræver, at folk er med i flere forskellige processer i det videnskabelige arbejde, og også, kan man sige, leverer i skriveprocessen og hele den, kan man sige, akademiske og lærte tilgang til det nye materiale, at de bidrager til det. Der er stigende krav til, at et eller andet emne, man ønsker at belyse inden for det område, jeg beskæftiger mig med, at der skal appliceres flere og flere metoder til at, kan man sige, belyse det fra forskellige vinkler, og at de jo så helst skal pege i samme retning. Og man kan sige, som udviklingen er, så bliver instrumenter og metodikker udviklet og meget mere og mere specialiseret hele tiden. Så man har ingen chance for at vurdere, om de data, der folk kommer med, om de er valide. Det er simpelthen, som også der bliver sagt i dag, et spørgsmål om tillid.